kapitalfremskrivning. I den første opgave her, der skal vi indsætte styrene til, hvor K0 det er til 500, og K0 det er startkapitalen, og R det skal være til 0,1, som er renten lavet om i decimaltal. Og så N det er terminer, og det skal være 20. Ja. Som man kan se, så starter den hernede med 500 kroner. Og i den sidste søjle, den 20. termin, den fortæller så om slutkapitalen, som den er sidste termin, og den ligger cirka omkring 3400. Det fortæller simpelthen slutkapitalen.